Hej YouTube, og velkommen til en ny Mega Fredag her hos Anden Andersen. Og i dag har jeg Asger med mig, og ja, han skal hjælpe mig. Vi skulle rigtig have været udenfor, men så begyndte helvede at bryde løs, og nu er der næsten en swimmingpool udenfor. Så ja, i dag skulle vi rigtig have lavet noget med den her, som er Spiroen. I ikke har set den før, jeg lavede den i en vintervideo. Men i hvert fald, der er nogle nye ting, jeg lavede, og derfor er vi inde i Askers røde værelse, så ja. Shoutout til ham igen. Fordi han har også sin egen kanal, Almægtige Asger. Hvem gav ham idéen til navnet? Men i hvert fald, jeg ser nogle nye ting, den her kan gøre. I hvert fald i mørket. Og ja, vi har slukket lyset, og jeg ikke ser det, ikke ser mig så godt. Men i hvert fald, der kan jeg lige nu begrave mig igennem, fordi... Ja, hvis jeg klikker noget, ikke? Hvis jeg ikke der lyser meget. For eksempel, lad os gå lidt ned. Når jeg har fundet til, at en af de nye ting, den kan lære, den kan synge. Og det er en af dem, der ikke er fra telefonen, det er det eneste spiller, jeg selv laver. Ja, jeg kigger lige efter en af de fede. Den her kan vi godt se. Den lyser i hvert fald meget. Var der ikke også den der... Helt disco-agtig. Jo, disco, ja. Men er du... Det der. Den der freaker helt ud, ja. Jeg tror, jeg lige skruer ned noget, før jeg ved, at du glemmer sig. Og ja. Jeg har mange andre programmer, der kan få en til at gå amok. Og nu lige går ind i den fast. Som den der. Og jeg er lige sat den. En af de ting, jeg har lavet via mit program, sådan at, hvor du selv kan styre det, det er den her ultimative, skal vi kalde psykopatbombe. Så jeg spørger den. Og ja, vi skal nu tænde lyset. Den her kan vi også. Put i en kasse. Og jeg har ingen kontrol over den endnu. Sådan. Men jeg har nogle ting herinde på, for eksempel. Ja, er det ikke den her, der minder mig sådan et tordenlyn? Pænt irriterende er det, ikke? Jo. Det minder om det der fyrværkeri, ved de der, der sprutter sådan helt vildt. Ja. Den der, der sådan giver en masse blink. Ja. Okay, mig og jeg skal godt lige ud i gang med at programmere noget, og vi er tilbage lige om det. Ja, det vi har lavet, det ved vi ikke heller, om virker. Chancen er virkelig lille, men lad os prøve. Oh. Shit. Det der er farverne faktisk det her. Sådan kan jeg se farverne på det. Det er sådan, den skiller sådan helt farver hele tiden. Er ikke sygt? Meget nok. Og så hvis og vi har hernede i farve, kan det. Det er så meget nemmere at se farverne på siden. Det ser ret nice ud. Ja. Ja. Oh. Der er lige en mere, jeg faktisk har lavet også. Det er sådan, hvor man bevæger sig sådan meget selv. Men altså... Det er meget svært at programmere med det her program. Altså, det er faktisk meget svært, end det ser ud. Det er ikke bare sådan noget med, at du kan sætte den tæt, lave en trekant. Du kan bruge vinklerne og sådan noget. Og så kører lyset, selvfølgelig. Men jeg ser, der er måske kommet lidt længere ind på et andet program, jeg har fået. Jeg ved ikke helt, hvordan det har virket herhen med at se. For eksempel her kunne få den til sådan at fade, sådan skifte farve sådan som en lampe. Det har jeg ikke haft mulighed til at gøre på den anden app. Jeg vil også sige, at den anden app ikke er lige så god på en måde, så... Jeg vil rigtig
gerne have lavet nogle af de her ting udenfor, for her vil at det være meget bedre at programmere den. I hvert fald, ja. Det har været alt for i dag. Det kan godt være, at videoen er en del kort. Igen, det var fordi, det var ikke planlagt udenfor. Men det danske sommervejr har været LORT. Og ja, jeg kan lige sige, at sommerspillet er ikke rykket så meget. Jeg var nødt til at gå en tur med min spil, og det var lige i går, fordi jeg kom hjem fra en lille ferie på mine bedste forældre. I hvert fald, hvis jeg kunne lide den her korte video, sikkert. Like, subscribe, og ja, shoutout til Asger. Hvad så, subscribe? Jeg er med i hans videoer. Han vlogger og laver fodbold og spiller alt muligt. Et virkelig god kanal. Almægtige Asger, husk det. Og vi ses på næste fredag.